Inden du går i gang med at læsetræne, skal du have målt din læsehastighed og forståelse. Det sker ved, at du laver startopgaven. I startopgaven læser du først 10 spørgsmål. Det giver dig en idé om, hvad den efterfølgende tekst handler om, og hvad du skal være særlig opmærksom på. Når du har læst spørgsmålene, skal du læse igennem teksten på skærmen. Til slut skal du så besvare spørgsmålene på baggrund af, hvad du har læst i teksten. Du skal som minimum have 6 ud af de 10 spørgsmål rigtige for at gennemføre startopgaven. Det er for at sikre, at du har forstået, hvad teksten handler om. Hvis du får mindre end 6 rigtige, bliver du nødt til at tage startopgaven igen. Det er vigtigt, at du læser startopgaven i dit helt almindelige læsetempo. Du skal altså ikke skynde dig, men i stedet læse teksten i ro og mag, ligesom når du læser normalt. Hvis muligt, så husk på de spørgsmål, du blev stillet inden læsningen begyndte. Når du er klar til at læse teksten, trykker du på Fortsæt og læser, som du plejer. Når du besvarer spørgsmålene bagefter, skal du bare vælge de svar, som først falder dig ind. Resultatet af din startopgave danner udgangspunkt for din læsetræning i Frontoid. Når du har gennemført startopgaven, er du klar til at arbejde med at skrue op for din læsehastighed. God fornøjelse.